Han fyldte ikke vandtanken med vand. Se, hvad han gjorde i stedet. Først tog han ud den plastiske vandtanken, som var inde i metallet, og delte metalrammen i 2. Deretter satte han de 2 delene sammen horisontalt og fæstede dem til hverandre med skruer. For at gøre forbindelsen med bakken stærkere, fæstede han 4 træplanker, der metallet mødte bakken. Så gik han tilbage til plasttanken og skar den forsigtigt af på toppen. Han lagde den øvre delen til side, snudede den nedre delen op ned og skar ud en stor dør. Døren han skar ud, lagde han også til side og placerede plastdelen, som skulle bruges som bygning, op på metalfundamentet. For at den ikke skulle blåse bort i vinden eller blive påvirket af regn, fæstede han den med skruer. Deretter dækkede han de åbne metaldelene med et tyndere nettinghjerte. Han monterede 2 hængsler på døren, han tidligere havde skåret ud og fæstede dem til metallet. Han lagde lidt halm og sagflis på indsiden. På toppen af bygningen lagde han 3 runde hul til belysning, vand og for, og lagde et system, som kunne åbnes og lukkes. Til slut satte han kyllingene sine ind, og han havde endelig bygget hønsehuset, som moren hans altid havde ønsket se. Hvad synes du? Vil disse kyllingene få plads i dette bur, når de vokser op?